Og Sanne egentlig har været den, der har vundet de fleste nærkampe indtil videre. Ja, altså det vil ikke gøre noget at komme ind og markere sig, synes jeg ikke. Og det er også det, der bliver gjort ved, at der bliver... Kæmpe! Her ser vi et super, super flot mål af Sanne Troelsgaard. Langt helt ud næsten fra toppen af buen. Ja, det er det godt nok. Rigtig, rigtig flot sparke. Sparker den direkte op i hjørnet uden chance for Maria, selvom den er langt undervejs. Det er fantastisk mål af Sanne Troelsgaard. Det var meget, meget flot. Rigtig, rigtig flot mål. Man kan se, hun har tid til at...